Har du en partner, der går og trækker sig lidt i hverdagen? Virker han eller hun fjern, indelukket, træt og uden seksuel lyst? Rigtig mange par, der kommer i min klinik, har i månedsvis gået og troet, at det måske handlede om en depression eller stress på arbejdet. Men i rigtig mange tilfælde, så er sandheden en helt anden. Det er et skjult mønster af pornoafhængighed. I denne her video, der vil jeg give dig de 3 afgørende tegn på, hvordan du ser forskellen, uanset om du er partneren, der sidder med en dårlig mavefornemmelse, eller du selv kæmper med afhængighed i smug. Hvis du er ny her på kanalen, så velkommen til. Mit navn det er Tine Grubbe Nielsen. Jeg er seksolog, jeg er parterapeut og hypnoterapeut. Og jeg har siden 2012 hjulpet hundredvis af par og enkeltpersoner i min klinik i Hellerup og online med at bryde destruktive mønstre og genvinde tillid. Tegn nummer 1. Den selektive isolation. Ved en reel depression, der trækker man sig ofte fra alt og alle. Man trækker sig fra venner, fritidsinteresser og arbejde. Men ved pornoafhængighed, der er isolation meget mere selektiv. Din partner fungerer måske fint udadtil, passer sit job og griner med sine venner, men trækker sig følelsesmæssigt og fysisk, når I to er alene. Det er fordi, der opstår en mur af skam og hemmeligheder imellem jer. Tegn nummer 2. Skærmtid og ændrede hverdagsmønstre. En deprimeret person har sjældent energi til noget som helst. En pornoafhængig vil derimod udvise sådan en rastløs energi omkring sine skærme. Lægger du måske mærke til, at telefonen altid vender med skærmen nedad? Bliver han eller hun op om natten under påskud af lige at skulle arbejde? Eller begynder toiletbesøgene lige pludselig at tage meget længere tid? Det handler ikke om mangel på energi, men om at beskytte en hemmelighed. Tegn nummer 3. Berøringsangst mod manglende lyst. Ved en depression, der forsvinder sexlysten ofte helt af sig selv på grund af kemi i hjernen. Ved pornoafhængige, der ser vi derimod tit en decideret berøringsangst. Altså hvor den afhængige faktisk undgår fysisk kontakt, intimitet eller lange kram i hverdagen. Det er fordi, det vækker dårlig samvittighed. Men det kan også være fordi, at hjernen er blevet betinget til kun at blive stimuleret af skærm. Og det er det, partneren mærker som dyb afvisning, der ofte bliver mistolket. Uanset om du kan genkende dig selv eller din partner i det her, så skal du vide én ting. Du er ikke alene, og det kan løses. Pornoafhængighed, det handler sjældent om mangel på kærlighed til deres partner. Det handler om en flugt. Det handler om dopamin, og det handler om uhensigtsmæssige mønstre, som er taget over. Men når mønstret først bliver brudt, så er det fuldt ud muligt at genopbygge en dyb tillid og ægte nærvær i parforholdet igen. Så hvis du sidder her i dag og mærker, at det er på tide at få kontrollen tilbage, så har jeg et online kursus, der hedder Slip pornoafhængighed nu. Og det er designet til, at du kan gennemføre det 100% anonymt i dit eget tempo derhjemme. Hvis du i stedet for er partneren, der føler sig ret ensom og svigtet, så har jeg også et forløb til dig. Og du finder links til begge kurser i beskrivelsen lige nedenunder videoen her. Du kan også booke en tid til en uforpligtende snak, afklaringssamtale med mig. Men pas på dig selv. Pas på hinanden. Vi ses i næste video.